Næste spørgsmål. Hvis vi nu skal behandle systemet ligesom hydrogenatomet eller hydrogenlignende atomer, så et kvantemekanisk system, hvad begynder vi med? Hvad er det første, vi altid gør? Hvis jeg nu beder om, okay, jeg har nogle 35 minutters tid, kan jeg ikke lige løse hydrogenatomet? Hvad ville det være det første, som vi gør? Mads? Nej, så alligevel Christian. Rigtigt. Vi starter med en Hamel-operator. Det er det allerførste, vi gør. Så vi skal starte med Hamel-operator før. Hamilton-operator for hydrogenlignende. Det er en lignende atomer. Og hvad betyder det? Det betyder en elektron og en kerneladning på Z gange elementarladning. Godt. Nu får I 2 minutter tid, hvis I tager et stykke papir, hvis I ikke har en, og skriver op, hvordan den Hamel-operator vil se ud. Og så samler vi bagefter, hvad for forslag vi har fået. Og jeg kan lige fortælle jer, jeg har 5 forskellige versioner. Så det er helt i orden, hvis I ikke bliver enige om det, hvordan det skal se ud. Nina. Er du færdig? Ja, jeg synes, så langsomt skifter vi fra operatorer til weekendens eventyr. Skal lige prøve at samle noget af det? Kan I høre det første forslag? Så er det. Det tror jeg ikke på. Ja, det gælder altid. Det var helt rigtigt. Kan du blive en lille smule mere specifik?
Kinetische Energie von Kern, ja? Ja, lad mig lige skrive, fordi det er rent faktisk begynder at ligne min første version. Så lad os lige skrive den op. Du sagde kinesisk energi for kernen. Kan vi få den lidt udførligt? Hvordan ser den kinesiske energi del af en Hamilton-apparator ud? Skal vi spørge sig? Nu er du rent faktisk en anden operator, men der... Så når du sagde kernen, så vi tager kernens masse. Og så lader plads operatoren. Godt, nu går vi tilbage til Charlotte. Det var kinesisk energi kernen, var det ikke? Hvorfor jeg skrev... Ja, det kunne jeg også. Helt rigtigt, ja. Anden ligesom kernen. Yep. Bare med E for elektron i stedet for N for kerne. Yep. Hvad skal vi have mere? Skal vi have mere? Mikkel? Det er yep, og hvordan ser den ud? Det er ladningen af kernen over 4pi epsilon med afstanden. Ladningen af kernen over 4pi epsilon 0 gange afstand mellem dem, så vi vil kalde R. Og så skal der minus på, fordi elektronen er negativ. Elektronen er negativ. Og der var også... Fordi det er jo ladningskernen gange ladning af elektron. Sådan kan man også skrive den op. Men hvis man nu tager det minustegn ud, så er den foran, og de to ærer kommer, de to elementarlag, man kan man bare tage sammen, så får man kvadratet. Men det kommer, det minustegn kommer fra, at det er elektronens ladning er minus elementarladning. Helt rigtigt, det var version 1. Er der noget, som er i tvivl om, hvordan den operator ser ud? Skal jeg skrive den op? Ja. Eller Laplace-operatoren. Jeg har chancen nu. Og så ikke mere indtil regneøvelsestimerne. Så kan jeg spørge Sten eller Timmy. Tror du det? Det kommer lidt senere. Jeg skal nok gøre det om et øjeblik. Godt. Var der flere forslag? Ja, det vil jeg have skrevet ned. Alle. Dem, som har skrevet noget. Er der noget, som ligner det? Jeg tror, det skulle være analyseret. Ja, ja, det er ikke så forkert, men... Så kom lige op og skriv det op, hvad du gør, skrive Stig. Jeg har skrevet det samme. Præcis det samme. Hvor har du så skrevet den reducerede masse hen? Der. Nej, så var det ikke rigtigt. Det er helt rigtigt. Det er et system med to partikler. Kinetisk energi for hver partikel. Og hvis de har forskellige masser, så er man nødt til at adskille dem. Og så potentiel energi, som er vekselvirkning mellem alle partikler, som er der. Og hvis der er kun to, så er der kun et led. Godt. Er vi virkelig interesseret i alt det der? Rasmus, hvad er vi virkelig interesseret i? I elektronen, som bevæger sig rundt om kernen. Hvad har vi her? Rasmus? Både kernen og elektronen bevæger sig. Ja, og de bevæger sig begge to. Hvis der er nogen kernen, og der er elektronen, gør det så kun den der. De bevæger sig, Charlotte? De bevæger sig også i rummet. Er vi interesseret i det lige nu? Hvad vil du mærke, Jonathan? Nej, vi er interesseret i. Vi er interesseret i den interne bevægelse. Den eksterne, den bevægelse i hele systemet, hvad vil du kalde det?
Jeg har fysisk kemi. Eller nanoterm. Jonathan? Det starter med T. Det er helt rigtigt. Transaktion. Du kan også sige termospiritet også. Transaktion er det. Det er den giver anledning til transaktions bidrag. Så den skal vi ikke have. Så den skal vi komme af med. Så er vi hvad er vi nødt til at gøre for at komme til en form, hvor vi så sidst kun har den interne bevægelse? Stig? Om et øjeblik. Vi kan bruge den om det. Lili? Ja, så vi skal skifte. Vi skal skifte variablerne. Lige nu er vores koordinatsystem er lige nu, at hvis jeg tager her, for eksempel x, og her z, og har kernen her, og lad os sige, at elektronen sidder der, så er vores koordinater i princippet her, positionsvektoren er kernen, og positionsvektor er elektronen fra et eller andet origo. Og så flytter de to sig, ikke fuldstændig uafhængig fra hinanden, men de flytter sig rundt i rummet. Så hvad vi nu skal gøre, vi skal gå over til, hvor vi har den ene bevægelse, og bevægelse af atomet i rummet, som vi så kommer af efter, og den anden bevægelse er den relative til hinanden. Så vi er nødt til at skifte til noget center of mass koordinatsystem. Hvor her er den ene koordinat er massetyngdepunkt, og den anden er rent faktisk bare afstand mellem de to. Og det vil jeg ikke gøre eksplicit, men til sidst får vi så en Hamilton-operator, hvor vi har en ting er det totale atom, derfor den totale masse, som bevæger sig. Og her har vi så Laplace-operator med hensyn til de koordinater, som peger til massetyngdepunkten, som i øvrigt ligger jo næsten inde i kernen. Og for alle andre atomer ligger det de facto i kernen. Og så har vi den interne bevægelse. Og nu er det Stig's stort øjeblik. Så må vi skrive den reducerede masse her. Og så kan vi kalde den mere intern. Og er vi nødt til at ændre her noget? For den potentielle energi. Skal jeg skifte variablen for den potentielle energi? Christian? Rigtigt, det er jo allerede er afstand mellem kern og elektron, så det er den interne variabel. Hvordan er den der reducerede masse, som du gerne vil kigge på, hvordan er den defineret? Den ene masse gang plus en anden masse, det er masse gang. Omvendt, det er omvendt. Hvad vil jeg sige? Det spørger mig selv hver gang. Jeg skal skrive det op. Så derfor bruger jeg en anden formel. Adel? Rigtigt. Den er... Den kan jeg nemlig huske. Altså, jeg har ikke det problem med højre og venstre. Men jeg andre par, ligesom Mads og Christian, der er hver gang i tvivl om, hvem er nu hvem. Og derfor ved jeg aldrig, om det er nu masse 1 gange masse 2, divideret med masse 1 plus 2, eller omvendt. Det problem har jeg ikke. Den er meget nemmere at huske, i hvert fald for mig. Så kan man lige hurtigt regne det op, hvis man skal bruge det. Godt. Hvad er så omkring den reducerede masse for et hydrogenatom? Mads? Ja, kan du huske hvor meget? Omkring? Er der en anden end? Hvad er forholdet mellem massen af en proton og massen af en elektron?
ja, om, lad os sige 2000. Omkring 2000. Så det der er mere eller mindre massen af elektron. Og det betyder, om et kort øjeblik kommer jeg til at smide den der reducerede masse ud igen. Jeg skal lige slukke for noget. Godt. Nu har vi godt noget her. Totalmasse og intern masse. Totalmasse og reduceret masse, det vil sige bevægelse, den der translationsbevægelse af hele atomet og den interne, som er den del, som er interesseret i. Men det er den del, som vi er interesseret i. Hvordan kommer vi nu af med den del? Christian? Rigtigt. Vi skal lave separatorne variabler. Og det kommer til at være den ene sæt variabler, og de der interne kommer til at være den anden sæt variabler. Og det har jeg gjort udførligt i noterne, og rent faktisk tror jeg også på en af de videoerne, så det vil jeg ikke gøre lige nu. Hvad sker der altid, hvis man laver separatorne variabler? Altså måske har Schrödinger ligning, så skriver man op sin bøllefunktion, som er produktfunktion, og så kan man separere de variabler. Hvad får man så ud? Jeg har en ligning, og jeg adskiller to grupper af variabler i den ligning. Christian? Jeg kan ende med to ligninger. Ja, altså med to ligninger. Den ene ligning, den kommer til at være så den her, som har den, kommer til at have en operator, en Hamel-operator, som svarer til den del, og det er bare translation. Den skal vi bruge til statistisk termodynamik. Men ikke lige nu. Hvad for type partikel er der rent faktisk? Hvad vil man kalde systemet, den her Hamel-operator? Og ikke engang til, Christian, bagefter skal vi skifte lidt. Det er et fri partikel, ja. Fri partikel. Og så får vi vores interne bevægelseshammeloperator. Og jeg giver dig, at jeg kan skrive intern mere. Fordi det er det, vi fortsætter med. Og vi her har... Og lad os med det samme erstat, eller tilnærme, den der reducerede masse, bare med elektronens masse. For hydrogen er der rent faktisk en lille forskel. Det gør lidt en lille forskel for energierne, om man har den reducerede masse eller elektronens masse. For alle andre atomer gør det ingen forskel. Så lad os bare skrive ME. Og så den og sæt i igen 4 pi epsilon 0 divideret med R. Godt. Det var 4 og det var 3 og 4 rent faktisk. Fire veje, der skifter til elektronens masse. Og nu kommer jeg tilbage til det, hvad Charlotte gerne vil se. Hvad var det nu? Christian, kan huske det? Rigtigt, vi vil gerne have den der... Hvorfor vil vi gerne have det med sfæriske polære koordinater? Lili? Ja, det er helt rigtigt. Sådan kan man sige. Det er helt rigtigt. Hvad for et system kigger vi nu på? Med den operator. Hvordan ser det system ud? Idun? Det er ligesom bevægelsen af elektronen på en kugleskærm. Ja, vi har en elektron susen rundt om den origo. Om nulpunkt af vores koordinatsystem. På et eller andet baner. Så det naturlige koordinatsystem er selvfølgelig noget med en afstand og to vinkler. Sfæriske polære koordinater. Godt. Så tager vi version 5. Jep.
Er der en, som kan huske, hvordan en Laplace-operator i sfæriske polærkoordinater ser ud? Det kan jeg heller ikke. Men... Lad os skrive det op. Vi har den anden afledte, partielle afledte med hensyn til afstand r. Plus 2 divideret med r. Den første afledte med hensyn til r. Og allerede nu kan I se, at den overhovedet ikke har den normale, altså den der form med bare summen af de partielle afledte. Det er jo bare en specialtilfælde for kartesiske koordinater. Og den del er rent faktisk den nemme del, hvad der kommer bagefter, det er det frygtelige. Men vi kan snyde lidt. Fordi den der del, som afhænger vinklerne, det er faktisk den samme operator som vores baneimpulsoperator i sfæriske polære koordinater. Og det er, så ser det jo egentlig ikke rigtig snyd, fordi det er at gå væk fra matematik hen til forståelse. Så er det. Hvordan kan det være et minus? Du mener, at minus er forkert? Altså det kommer fra relationen mellem baneimpulsmomentoperatoren og den vinkeldel eller Laplace-operatoren. Hvis jeg bare havde skrevet vinkeldelen ud, så ville det være plustegn. Er det ved at sammenligne de to udtryk, og kan jeg ikke se, hvor det minustegn kom fra? Lad os kigge på det i pausen. Godt, så hvad har vi nu? Vi har en del, som afhænger af afstand. Og vi har en del, som afhænger af vinklerne. Men den kender vi allerede. Hvordan løser vi nu den ligning?